Ja, ja, det kan jeg se dem her. Hvad har du fanget alle de fisk på? Ah, så en lille blink der, orange og sort. Jo, meget flot. Tak. Hvad har du? 6? Nå, okay, I er 2 mand om det. Ja, ja, okay. Så hårdt har I heller ikke arbejdet.